Nej, så vil min telefon ikke tage billeder. Se, han hedder også Oliver. Alle mennesker hedder Oliver. Men det var sjovt nok. Jeg fik talt. Vi fik talt. Hej, Mish. Jeg har aldrig set din kat før. Er klar? Og det min hånd vil stadig mærkes brændende. Se frem, hurtigt runde ren. Ærligt, med drømmene. Så giv mig en test, lad mig se om du endelig er forbi. Så kys ham nu. Har jeg drømt, og jeg først ser jer to. Har jeg mærket, at der kysser nu. Så jeg ved, jeg har fundet ro. Jeg vil mærke, at der kysser nu. Kysser nu. Skålet helt for lanerne. Men min seng hvis ikke så tom som den udgør. Fin seng. Jeg kan ikke noget før. Så giv mig en test, lad mig se om endelig er forbi. Så kys ham nu. Derfor siger jeg to. Har jeg mærket, at bare kys ham nu. Og jeg ved, at også har fundet ro. Jeg vil mærke, at bare kys ham nu. Kys ham nu. Er det helt forkert at være så kold? Jeg føler intet. Jeg føler intet. Jeg kunne alt for, at vi to skulle holde. Men du gør intet. Nej, du gør intet. Så kysser jeg gjorde det. Det her er god reality. Må jeg få en citron, citron, citron. Må jeg få en citron. Jeg er så tørstig. No life. Tænk, du kan tage på. Jeg kan ikke huske det. Filtre? Ja, tak! Hvad er de der filtre der? Jeg er rigtig taknemmelig over, at ingen har screamsat i sådan. Filmer du? Nej! Back! Everybody back! Man har kun det sjov, man selv laver. La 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 la. Nej! Jeg ser.
en god... Ja. Ja, det gør det.